Hej og velkommen til Aktie med Friis her i denne første uge af året. Det kendte format er jo, at jeg går lige igennem aktieugen kort, og hvad er det, der er sket, hvad er de væsentligste nyheder derpå, og så dykker vi ned i et tema med en gæst. Og i dag har jeg Ole Søberg, Nordic Investment Partners og formand for DAF med mig, og vi vil kigge lidt på roadmappen til 2021. Den er jo startet med buller og brag. Det er jo også det, der har været alles holdning, så hvad er afkastforventningerne der, men er der måske noget, vi skal prøve at holde øje med? Er der også nogle risici ude i markedet, tror jeg, Ole vil komme lidt videre ind på. Men jeg starter lige ud med sådan kort gennemgang af ugens helt overordnede overskrifter. Jamen, jeg har overskriften, hvad skal egentlig dræbe rally? Altså, hvis vi ikke har 10.000 mennesker, der trænger ind i kongresbygningen i USA, og markedet ikke rigtig dykker, hvad er det så egentlig, der skal? Ej, det forstår jeg egentlig godt. Det var jo, altså, det OMX faldt heller ikke, da ungdomshuset blev sat i brand, og det var jo selvfølgelig markedet lynhurtigt opdaget, at der var ikke noget mere voldsomt fra. Men hvad har vi egentlig også fået? Vi har lige fået et skub op i renter. Inflationsforventningerne begynder at stige, og det bliver nu et tema. Er det godt eller skidt for aktier? Jeg tror, det er godt, og det er den her grund, at vi også har Fed ude i den her uge, ligesom at sige, at vi kan vel egentlig godt køre op på 3, altså i hvert fald nogle af medlemmerne for Fed, ikke? Før, altså deres target er 2, men kan vi køre kortvarig op på 3? Det vil sige, at det her Goldilocks begynder nu at blive kaldt ud. Og hvad er Goldilocks? Det er jo det her god vækst, lave renter. Det er jo det der år der, hvor aktiemarkedet det bare giver kanon afkast. Og det synes jeg egentlig, vi har set nogle lidt tendenser til i den her uge. Men det er en balancegang, så hold øje med det. Men i hvert fald den her inflation fik jo skubbet til, value rally rigtig stærkt onsdag og torsdag. Og hvis man også ligesom går og kigger på afkastene, hvor er de kommet hen? Russell 2000 er det helt store, altså de her small US, mange af dem value. Og hvad med det danske OMX? Ja, jeg kan ikke rigtig følge med i det her. Det andet store tema på ugen var jo selvfølgelig det her blot flertal. Og lad os bare starte og sige, godt eller skidt for OMX 25? Det vil tiden vise. Jeg tror delvis godt. Bedre økonomisk vækst er altid godt, som er sandsynligheden med større stimulipakker, og at den amerikanske regering kan få noget igennem. De grønne energiinvesteringer bliver også mere sandsynlige. Men hold øje med, at de ikke har fået for meget magt, demokraterne, fordi det er altså det her divided politiske billede i USA har jo holdt rigtig store sundhedsreformer væk fra billedet i de sidste mange år, ikke? Selvom der har været meget snak omkring det. Ikke? Begynder det at komme ind, så gør det ondt på OMX, for godt nok er vi et grønt indeks, men vi er også et farmaindeks. Dollarsvækkelsen er jo også noget af det her, vi har set på det her blå flertal. Hvad skal der ske med de danske estimater, er sådan mit spørgsmål. Og det er jo det her med, at dollaren nu fra toppen og fortsætter lidt nedad, så bliver det altså noget, der går rigtig, rigtig ondt på nogle af de danske rigtig allokerede, altså selskaber med stor dollar exposure. Ikke? Man siger normalt, at Novo er sådan 60% exposure på deres indtjening på dollaren, ikke? Og det er jo, det begynder altså at være nogle relativt store tal, der er dernede. Ja, de er dækket af første år nede på bundlinjen, men det er de jo ikke de kommende år, hvis det er noget, der fortsætter. Så det kan godt begynde at presse nogle resultater der. Jeg er super nervøs for, at det bliver et tema, der kan dykke danske aktier nu. Nej, det er jeg ikke, og hvorfor er jeg ikke det? Det er fordi, at det ser ud som om, at alle analytikere, de halter bag efter kursmålene lige nu. Det vil sige, når de skal ud og opdatere deres estimater, sænker de indtjeningsforventningerne lidt på de danske selskaber, men øger samtidig kursmålet og drukner egentlig i det der. Så måske slipper vi lidt helskindt igennem den her runde, vi nu skal til med, at estimater jo skal skæres til på de danske selskaber under dollaren, når vi kommer frem til det. Og så kommer der igen bølge og opjustering inden regnskab. Det du ved på den danske, vi havde jo lige før regnskabs, Q3 regnskabssæson startede jo sådan set måneden før, fordi at stort set alle selskaber havde været ude at melde. Jeg er ikke så sikker på, at der kommer den her bølge af opjusteringer igen. Jeg tror måske, vi har været trykket lidt mere økonomisk her i Q4, der vil tage trykket lidt af det her. Og mange af selskaberne er jo også begyndt at guide og rapportere igen. Og grunden til, at de var ude så løbende sidste gang at gøre det. Så jeg er ikke sikker på, at det er noget, man skal investere ind efter. Der kommer helt sikkert nogle opjusteringer, men jeg tror ikke, det bliver den her flok, som jo var måde, der var med til at drive aktiemarkedet rigtig godt. Men overordnet set temaet. Det har været stigende inflations- og renteforventninger, og det har jo fået den her value-rotation til virkelig at tage fat. Og så der torsdag, hvad skete der så? Jamen, de private styrer stadigvæk en ret stor del af det amerikanske aktiemarked, så når teknologi ligesom sætter sig på de her ting, så bliver de ikke forladt af de private, ikke? Så de nåede heller ikke at satse sig, så det er jo nærmest sådan en uge, hvor det har været svært at ramme forkert. Men
Det er et bullmarked, der er startet ind i det, og jeg synes også, at årsagerne er der til det, men hold lidt øje med de her temaer, som har præget den her uge. Og ellers, i vores eget univers har vi altid lige en aktie med, det vil sige, det er en af vores kunder. Better Collective, som er den her online gambling virksomhed, som også satser på at komme ind på det amerikanske marked, fik en relativt stor nyhed, fordi New Yorks borgmester vil tillade online gambling. Hvorfor vil han det? Der er stort deficit i USA, skal dækkes, og det kan jo altså være en bølge, der spreder sig ud over de amerikanske stater. Men det kan I høre mere om på et webinar på mandag, hvor vi dykker ned i Better Collectives muligheder på det amerikanske marked, som er en af de helt store driver for den aktie. Men ved du hvad, Ole? Nu tror jeg, jeg har overladet ordet til dig, og du kan lige starte med at præsentere dig selv og din fond, og så lad os tage den derfra. Ja, tak Michael. Tak fordi du måtte være med. Det var første gang, vi prøvede det her regi. Super fedt. Nordic Investment Partners, det lavede jeg for 3 år siden som sådan en netværksplatform, og det var i første runde noget, der hedder Nordic Value, som egentlig er afstedkommet af en idé ned fra noget fra Spanien, nogle fyre hen og dernede, der laver en konference, der hedder Value i Spanien. Men i 2018, så blev den så udvidet lidt på, at Advice Capital, som er et relativt lille investeringsfundhouse inde i København, de havde en fond, der var ved at lukke, der lå 600.000 kroner. Så puttede jeg selv egen penge over i den, plus en af mine venner. Således der lå 25 millioner, og nu er vi oppe i nærheden af 75 millioner. Ideen er, at vi går på børs i maj, juni i indværende år, så det ikke længere er en EIF, altså alternativ investeringsforening. Og jeg har ikke haft travlt med at markedsføre det her, fordi jeg synes, det er vigtigere at bevise, at ens investeringsresultater er gode. Og nu har jeg lavet de her roadmaps siden 2014. Dem, som jeg lavede, da jeg sad i Skagen Fond, dem kan jeg ikke rigtig offentliggøre, men dem, som jeg selv har lavet, kan jeg sagtens offentliggøre. Og det har vi så version 2021. Men vi brugte roadmap 2020, og 19 blev selvfølgelig brugt på Advice Capital Vision Fund. Og resultatet sidste år for en global fond var 22,5%, det er lige blevet revisorgodkendt i går. Og det må sige så være meget godt, så hvis det var børsnoteret, ville det nok være blandt de bedste globale fonde i Norden. Så det er jeg selvfølgelig ret glad for, at investeringsmetoden virker. Og det er det, der hedder GARP, Growth at a Reasonable Price. Hvis vi kigger på, hvad jeg ser for indværende år, så helt, helt enkelt. 15% afkast. Det er ligesom en grundtese, og det er jo en mega højt afkast set i forhold til, hvad man får på renteprodukter og hvad aktiemarkedet historisk har givet. Historisk så har danske aktier siden 1955 givet 8% om året, og amerikanske aktier i en tilsvarende lang periode har givet næsten 9% om året, men Europa har også ligget halvet bagefter. Så 15%, det er altså super godt. Det, som er den her figur, det er jo fuldstændig tegnet frit for leveren, så der er ikke nogen juridisk forpligtelse til det, det her afkast. Men det vil få en eller anden give en idé om, hvad jeg ser, der sker i året. Og jeg tror, vi starter ud med et mega godt afkast i første halvår. Altså for fondens vedkommende, så er det ved at falde bagover, for den er faktisk plus 6% efter den her uge. Og det havde jeg slet ikke regnet med. Det er jo normalt det, der skulle ske på et helt år i et normalt marked, fordi jeg tror kun, vi ligger i sådan en 5% vækstverden. Den her åbningen, de lave renter, folk sidder hjemme og røvkeder sig og kan ikke bruge pengene på noget som helst, og de bliver sparet op som aldrig før. Der står nu over 1000 milliarder i nettoopsparing i alene de danske pengeinstitutter. De penge, de står og keder sig, folk de investerer. Så derfor så er privates aktivitet på børsen, det er en kæmpe faktor. Og det er måske mere held end forstand, men jeg er også formand for Aktionærforeningen, og der kan vi se, at interessen er stor, og det, der egentlig var budget eller målet for antallet af nye medlemmer, det er nærmest ved at være målsat eller på plads allerede her tidligt inde i det nye år. 16.250 medlemmer er det seneste, jeg hørte i forgårs. Og det er i forhold til 13.200, da jeg blev formand for snart 2 år siden. Så det går super godt på den front også. Men nede i hjørnet på den der slide, så er der sådan en lille figur, der er rød og gul og grøn. Og det er det amerikanske marked. Og der kan man jo selv synes, hvad man vil. Men hvis man sætter en vækstrate ind og en diskonteringsfaktor, så kan man så se, hvad kursmålet skal være. Og jeg tror egentlig, at
amerikanske aktie skal op på omkring 4.100 på mål på S&P 500. Så det er stadigvæk en cirka 7-9% herfra. Men rejsen derfra vil så stadig være 4% eller 5% indtjeningsvækst plus udbytter, det vil sige 6% om året, hvilket alt andet lige er ret konkurrencedygtigt i forhold til, hvad renterne giver. Den samme farvelade ting på Eurostock 600, den er mega bull. Den har jeg ikke med her, men den har jeg selvfølgelig lavet med 5% indtjeningsvækst og diskonteret med 5%, og det skal sige, den historiske diskonteringsfaktor er 7%. Så 5% er selvfølgelig noget lavere, om det hænger jo sammen med, at renten også er blevet lavere. Men hvis man kører 5 og 5 ind på Europa, så skal Eurostock 600 ikke ligge og rode rundt i 400, men i 600. Så der er 50% opsat i Europa. Og strukturen af det europæiske aktiemarked er faktisk ret bullish på, fordi det er luksusbiler, teknologier, pharmaceuticals og renewable, som driver meget af det europæiske marked. Og så visner banker og olie stille og roligt, og utilities. Og den vej rundt, så er dynamikken faktisk ret positiv for Europas vedkommende. Det ligger inde på min hjemmeside, hvis I har lyst til at se den. Jeg tror vi skal gribe fat i lidt af de her lave renter, for jeg tror, det er det her folk, du ved, kan de virkelig, altså udover folk, jeg tror folk har den opfattelse, det er bare fordi, det presser folk over i aktiemarkedet, men det er jo de her matematiske konsekvenser bagved, ikke? Jeg har sådan en populær, der, jeg ved ikke, om du er enig, men når du fylder den ind i de her modeller hernede, så må du jo give mig ret, smider vi renten 1% ned, så kan du cirka ligge 20% højere på aktier, selvfølgelig under nogle givende vækstforventninger, ikke? Vi er næsten 3% længere, det vil sige, vi kan næsten være 60% dyrere en historisk indeks, og det er det, folk skal lære at forstå, at tror jeg, og jeg ved, du kan jo komme med din kommentar til det, at det er matematisk så voldsom en værdiforøgelse, der sker af aktiemarkedet, når renten falder 1%, og nu er vi så nærmest, ja, i hvert fald 2 nede i forhold til, da vi lå i 2014 og 2015, men jeg ved ikke, hvad er det nogenlunde de samme tal, du opererer med? Jeg siger sådan 15-20%, og især på det danske marked, men også det europæiske marked. Ja, og det, altså renteeffekten på de her ting, den er helt enorm. Altså det er, men hvis man skal blive bange, så skal kursen faktisk endnu længere op, ikke? Fordi der i år 2000, da det hele peakede, der var i hvert fald på Nasdaq, så var den langsigtede diskontering, man brugte på det tidspunkt, helt på toppen, det var 2,5%. Og det var, på det tidspunkt var nominel rente omkring 5% på de 10-årige. Og der er vi jo slet ikke henne. Altså nu de 10-årige amerikanere, de giver 1,08%, og man får stadigvæk de her 4-5% på aktier, ikke? Og for Europa, så er det endnu mere vildt, at man giver, du får minus 0,60 på den tyske 10-årige, og så kan du putte penge i banken, låne den der, og putte den penge i banken til 5% rente, ikke? Ja, eller i aktiemarkedet, det siger, og det er det, jeg siger, altså det er jo den her forskel, det der hedder mere afkastet der, ikke? Altså det er det, man skal måle på nu med, altså det vi prøver at undervise folk i, at når de sidder og kigger på, du ved, historiske prissætninger for at vide, at PE 26, det lyder rigtig dyrt på det danske marked, det har historisk været PE 20, ja, men mere afkastet, altså når du trækker den fra renten, så er det faktisk højere lige nu, end det var for bare 3-4 år siden, og det er det, der er forklaring på den der, og det er også derfor, jeg selvfølgelig siger, hold nu øje med inflationsforventninger og renter, fordi det er noget af det, som markedet kører rigtig meget på, men der er realitet bagved. Det er ikke bare fordi, det skubber folk over. De der matematiske konsekvenser af det her, det er jo simpelthen bare grunden til, at mange er så super bull. Vi lægger jo ikke skjul på, at vi begge to er det, og også har de her 10-15% afkastforventninger. Men det der, altså, den, jeg har kørt nogle tidsserier så langt tilbage, jeg nu kunne få det, ikke? Den absolut forskel mellem earnings yield og 10-year bonds, den ligger på cirka 3,5% point på lang bane. Så hvis du siger, hvis du bruger den på Europa, ikke, så bliver man altså endnu mere bull end det her. Ja. Så da jeg sad og lavede, jeg har lavet sådan en, jeg dekomponerer afkastene år for år, bare på indeksniveau. Og der er sidste år, hvor Europa var uforandret, så har du så 14% indtjeningsdyk, det er så estimatet for indværende år, plus du har en valuation-stigning på 12%, og så er der 2% i udbytter, ikke? Der giver sådan 0 afkast. Ja. Når kører, for at retfærdiggøre indværende års udvikling på 15%, det svarer stort til 22% indtjeningsvækst, 2-3% i udbytte, og så en minus på valuation på 10% point. Ja. I det her lavrentmiljø, der er jeg sgu ikke sikker på, at de der minus på 10%, det bliver en realitet. Nej. Og så ender jeg faktisk op på 25% potentiel afkast i indværende år. Og det er derfor, at den er sådan lidt den der grønne en er ret ja.
Og det er mekanismen, og det er det her markederne kører på. Just enjoy the ride, så længe, yes. så længe det var. Men der er ikke nogen fest. Altså, det er altid sjovt at være med til en fest, der starter tidligt og få de bedste danse og de gode drinks, mens folk bare tænker, at bliver alt for stiv. Men det er det, der stopper. Ja, det er det der signal, ikke? Altså, fordi alle føler, ej, efter sådan et år med gode afkast på markedet, specielt for danske investorer, det kan simpelthen ikke fortsætte. Det er den der følelse, der ligger hos mange private, og så er det, vi siger, prøv at lytte til de her tal, og det er det, der fortæller, jo, det kan fortsætte, og så viser historikken faktisk, når man dekomponerer, at efter et godt år, der er faktisk større sandsynlighed, altså, det er faktisk der, nogle af de gode afkast ligger frem for. Altså, der er ikke den her sammenhæng mellem et godt år kommer et dårligt. Efter et godt år kommer et godt år. Og det, hvis du tager den, altså, nu skal vi passe på, at vi ikke bliver alt for at lade humøret løbe af med os, men ja. Hvis du tager den på 10-årsperioderne, så er hver gang du har haft et godt 10 år, så kommer der som regel et til godt 10 år. Ja. Så når der har været to gode 10 år, så skal man begynde at passe på, ikke? Ja. Så den der sluttede i år 2000, den der sluttede i 1970, og så der var også en, der sluttede i 1929. Der skal man lige passe lidt på, når der har været den der meget lange periode med gode afkast. Og jeg laver sådan en 20-års rullende, og når jeg kører på den metode der, så bliver man altså ret bullish. Men altså, som nævnt, så er der ikke nogen, der det vokser ikke ind i himlen. Så hvis der er én faktor, man skal sidde og holde øje med, og det tror jeg kun folk kan være helt enige om, det er selvfølgelig, hvad sker der med de lange renter? Fordi kommer der en frygt for, at der bliver inflation eller et eller andet, der gør, at renterne stiger, så vil det jo slukke lyset til festen meget hurtigt. Men det er jo ikke noget, der kommer sådan fra den ene dag til den anden. Så det vil være tid til at justere porteføljerne. Men de her aktier, som handler på 30, 40, 50 gange sales, de vil nok se deres diskonteringsfaktorer køre lidt opad, og så får de der aktier til at falde 75% relativt hurtigt. Men altså, Det er bare ikke lige det, der ligger i kortene lige nu. Det der er signalet, ikke? Men du har ret. Det er også derfor, at jeg sat fokus på inflation versus renter. Det kan virke lidt kompliceret, men man skal holde øje med den. Men nej, altså bare fordi renterne steg 10 basispunkter, det er overhovedet ikke det, vi snakker om. Det er det der med skubbet, der virkelig lige pludselig skubber opad. Så ødelægger det noget af den her gode case. Jeg tror, det er måske meget relevant at komme ind på det næste, fordi så kan du lige prøve at løbe nogen igennem de der ting, der nu. Vi kan jo nærmest ikke få armene ned, så lad os da tage de der events, du ved, som muligvis skal få os. Altså den der med 25% afkast, den har jeg ligesom med som noget, der kan overraske positivt, ikke? Men også, at renewable energi, at den cost curve derinde, den er jo kommet så langt ned, at traditionel fossil energi og a-kraft osv., det kan ikke rigtig konkurrere mere med det. Så du kan få et boom inden for den verden, og med Biden, som vinder i USA, så har USA jo lagt an til, at at amerikanerne bruger mange flere penge på her. Men det er sjovt nok, at de tal, som jeg kan finde ud af, så bruger fossil energi, industrien, de bruger stadig $500 milliarder om året på exploration og produktionsudviklinger, mens renewable industrien, den lever på $300 milliarder om året. Så du kan få et kæmpe skift til, som bliver reflekteret over de her kurser, og jeg har en forkærlighed for hydrogenaktierne, og det er jo helt fantastisk, hvad der er sket her bare de sidste par måneder på de der selskaber. Og når man snakker om kostkurven på det der, så skal vi en gang imellem også lige huske, fordi det er faktisk at en af de store omkostningsfaktorer i grøn energi, fordi det er en stor initial investering, det er renter. Og det var derfor, den kommer så hurtigt. Ja, den bliver så hjulpet af det her. Ja. Så længe den er lav, renten. Så længe den er lav, yes. Ja. Men så nu jeg har sådan en radar, hvor man har det hele på. Det er egentlig noget, jeg lærte ude i trykforsikring, da jeg var derude med ligesom at se, hvad kan der egentlig ødelægge festen. Men noget, altså selvfølgelig, hvis der kommer en ny version af det her virus fra Sydafrika eller England, så vi sidder i lockdown endnu længere, det kan selvfølgelig ødelægge det. Det her med renten kan stige, men det kan altså også komme fra en helt anden front. Når det hele åbner op igen, så har vi jo, altså vi sidder nærmest med lister, hvor vi skal rejse hen, og hvilke nogle restauranter vi skal ud på, og det ene og det andet. Jeg kan bare konstatere, at i Kina, intern rejser i Kina, det er gået straight up. Der er en vin butik, som er online, de har 50% højere salg. Så jeg tror faktisk, når det hele åbner op, så kommer der en fest, som vi ikke har set før. Og de her penge, de bliver frigivet, og det kan så give en overophedning af økonomien, hvor centralbankerne siger, åh, dreng, stop lige lidt.
Og det kan jo så også påvirke værdisætningen på aktiemarkedet generelt, men specielt på de her højt vurderede selskaber. Ja, vi får den positive effekt, der allerede afspejler de høje vækstforventninger, men vi har taget fejl på renten, ikke? Og du nævner det jo selv, altså der er begynder jo at være tema omkring et party like the 1920s efter verdenskrig og miserable år, der gik vi jo helt amok i overdådighed. Ja, ja. Og det var jo et af de bedste aktier. Men der kommer jo altså en virus hver 20. år historisk set, ikke? Så da tyskerne kørte ind i Polen der i 1939, så havde de sådan en masse lastvogn med, hvor de kunne desinficere deres egne soldater plus krigsfangerne, fordi de var hunderad for, at de fik virus. Mm. Vi har bare glemt det, fordi vi har haft en 40 år, hvor det ikke rigtig har været noget problem. Og det der SARS, det var noget ude i Kina, og MERS, det var også noget i Kina, og Ebola er nede i Afrika. Ikke? Men det er sgu noget, der er helt normalt tilbagevendende. Ja. Men der kommer selvfølgelig en regning på den her COVID-19 på et eller andet tidspunkt, og den skal betales. Og det der er i England, så har de foreslået en formueskat, så alle personer med mere end 500.000 pund, de skal betale 5% af formuen, for ligesom at få lukket hullet. Ikke? Det kan selvfølgelig også reducere lysten til at investere i aktier, hvis man skal betale dem i skat i stedet for. Så der kan komme nogle ting, der rykker lidt på stemningen. Men og det er måske også specielt skat. Man skal bare have dem på sin radarskærm, fordi så bliver man ikke sådan synderligt overrasket. Og så kan I sige, at jeg er lidt mærkelig, eller måske lidt for nervøs type, men jeg havde faktisk, jeg kaldte det ikke pandemik, jeg kaldte det epidemi på min radarskærm, både i 2016, 17, 18, 19 og 20, og så har den sjov nok også igen i år, ikke? Men i år er det ikke noget, der er sådan noget overraskende i. Men jeg har en, der hedder, at finansielt marked kollapser, fordi at algoritmerne løber løbsk. Og den, jeg ved ikke, om det sker, men det skal man sgu også lige holde øje med, og det sker uden varsel. Der kan vi overhovedet ikke nå at beskytte os. Så du siger, at vi skal holde øje med det, men vi kan ikke nå at gøre det. Nej. men det var alt. Crash, der var i 2010. Hvis den kommer på de algoritmeplatforme, der findes nu, ikke? Det kan gå helt galt. Altså der faldt New York-børsen 10% på 20 minutter, ikke? Fordi der var en, der var til at trykke. Det der, tastaturet eller sådan men det der er det gode ved at have den på platform, det er måske forståelsen af, at det er det, der sker, ikke? Fordi at det vil sandsynligvis være et flash crash. Altså, at det er jo ikke et økonomisk realitet crash, ikke? Og forståelsen af, at hvis det sker, så bliver det rigtig alvorligt. Men det betyder ikke nødvendigvis, at man skal panikke, vel? Det ser grimt ud på dagen. Nej. Men det er rigtigt, som du siger, det er godt at have det på radaren, fordi der er en øget sandsynlighed med, hvad? 92-93% af verdenshandel, der nu er i algoritmer. Ikke? Altså, 92 har jeg ind i hovedet. Det er daglig handel, det er volume trading. Eller hvad det er volume trading i algo trading. Så bare have det på radaren, og så den dag det sker, så har du ikke lyst til noget, at du krøber ned under dynen. Men hvis man forstår, det er det, der sker, så skal man jo passe på med ikke at reagere på det. Så det er derfor, at den er god at have på radaren. Så det var vel... Jeg synes, det var så en meget god gennemgang, og jeg tror vel også, vi kommer tilbage til altid, Ole. Det er renter, og folk er trætte af at høre det, men det er det, der driver aktiemarkederne lige nu, og der er en god årsag til det. Det er så stærk en driver for valuation med de her renter, og det er selvfølgelig også derfor, at risikoen ligger der. Og hvorfor... Så hvis man betaler dunder, så kan man godt det, men det har der jo været i 10 år. Altså, du ved, have den på radaren, men det er jo ikke, fordi vi rigtig har set det. Ja, lige sidste ting. Ikke? I foråret 2000, da vi lavede det der Y2K, der var jo frie penge, som man var sikker på, at banksystemerne ikke gik i stå. Der tog det et stykke tid, før centralbankerne begyndte at lempe eller trække pengene igen. Jeg tror, når vi er henne, og økonomien åbner, de bliver ved med at holde foden nede på acceleratoren, indtil de er helt sikre på, at det her kører. Og det vil sige, vi er henne på den anden side af sommerferien, så det her kommer bare til at fortsætte. Men den dag, der kommer signal om det, og hvis aktien på det tidspunkt er stedet 25%, så er det, man skal passe lidt på. Men altså, den tid vinklede. Ja, ja. Just enjoy the ride. Just. Jamen, skal vi lige prøve at høre, om der er nogle spørgsmål ind til emnet, eller sådan generelt set, så kan I stille dem herovre i højre side. Det vil jeg lige prøve at vente lidt på. Men det er jo ret nok det her. Det er, du ved, når man har været nok år i markedet, så ved man, at man skal nyde de her... altså, man lærer ikke at blive nervøs for gode afkast bagudrettet. Altså, det, og ja, aktier er blevet dyrere, men mål i forhold til renter er de ikke blevet frygteligt dyrere. Og hvis man skal købe, altså man kan selvfølgelig gå short og sådan noget, det kan jeg ikke finde ud af. Jeg kan jo kun gå cash eller købe andre aktier, ikke?
beskyttelse, som jeg ser det lige nu. Det er selvfølgelig hende i defensive, og specielt large cap pharma med en PE på hele gruppen. Den er jo super likvid, så det er ikke noget problem at putte penge derover. De handler med PE på 13-14 stykker i forhold til markedet på 20, og de har faktisk en okay indtjeningsprofil, uanset hvordan økonomien går. Det er jo det, der med... Pharma glimmer at sidde og løbe hen og gemme sig, når det går galt. Stigende renter, det er jo det her, når det er den største risiko, så skal man jo tænke ind i sin aktieportefølje, hvordan sikrer jeg mig bedst mod stigende renter, ikke? Og der er sådan noget som value, banker, og så den, de også alle sammen har fundet derude, som har doblet bitcoin, ja, triplet. Jeg tror ikke, der er nogen spørgsmål, Ole, så jeg vil sige super tak for et godt indlæg her, og håber, du vil deltage på et andet tidspunkt, og ellers tak til TT. Ja, perfekt, så ses vi på et tidspunkt. Det gør vi. Vi snakkes med. Ja, i lige måde. Godt, hej. Tak, hej.